Hej og velkommen til. Du kender måske fornemmelsen af at vågne op om morgenen og efterfølgende have svært ved at dreje hovedet især fra den ene side til den anden side. Det er meget sandsynligt, at du har tilraget dig det, vi kalder et hold i nakken, og det kan gøre rigtig ondt og for mange vedkommende faktisk få dem til at melde sig syg på arbejde til dagen efter. Det er selvfølgelig et rigtig stort problem, fordi vi skal jo gerne være i stand til både at kunne bevæge os frit og have den livskvalitet, der skal til. Og det gør et hold i nakken rigtig svært ved at have. Men hvad er et hold i nakken egentlig, og hvordan undersøger vi for det? I den her video kigger vi nærmere på, hvordan du selv kan teste derhjemme, om du har et hold i nakken. Og selvfølgelig også, hvad du gerne skal lave, hvis du har et hold i nakken. Så bliv klogere på hold i nakken i den her video og meget mere. Vores nakke har rigtig mange forskellige bevægeretninger. De vigtigste af dem er foroverbøjet, bagoverbøjet, sidebøjet og drejebevægelsen. På en person, som ikke har smerter i nakken, så er en almindelig drejebevægelse helt op til 90 grader. Det er dog de færreste af os, der kan bevæge den helt op til 90 grader, uden at mærke, at det strammer bare en lille smule i enden. Det betyder ikke, at der er noget galt, det betyder bare, at vi nærmer os en yderstilling. Ved et hold i nakken opstår smerterne allerede meget hurtigt i drejebevægelsen. Det vil sige, at du kan ikke dreje særlig meget, uden at det gør ondt. Vi bruger drejebevægelsen blandt andet, når vi skal kigge os for, når vi går over vejen, eller når vi skal se os over skulderen, når vi kører bil. I øvrigt, husk at køre bil, når du kører bil. Smerter fra et hold i nakken mærkes typisk på den ene eller den anden side af nakken og går ned i skulderbladet. Smerterne føles forskelligt, men jeg havde engang en, der fortalte, at han følte, som om det var lava, der kom ned af siden på skulderbladet. Det er det selvfølgelig ikke, men det er bare en betegnelse for, at det gør rigtig ondt. Årsagen til et hold i nakken kan være meget forskelligt, og typisk involverer det, at det spænder meget på siden. Mange mennesker fortæller, at de blandt andet kan have lavet et hurtigt ryk, altså en hurtig bevægelse med nakken, hvor de skal hurtigt kigge sig over skulderen, og så begynder det at gøre ondt. Det betyder også, at nakken efterfølgende vil være rigtig spændt, og man får en lyst og en trang til at skulle bøje hovedet til den ene side eller udstrække musklen. Det var alt, vi havde til dig i den her video. Husk, at du kan undersøge, om du har et hold i nakken derhjemme, ved at prøve at gøre, som vi har gjort her i videoen. Det er i hvert fald en rigtig god måde at teste på, om det skulle være det, om det er stor sandsynlighed for, at det er et hold i nakken, eller om det måske er noget andet. Uanset hvad, så hvis du nogensinde er i tvivl, så vil jeg altid anbefale dig, at du kontakter din sundhedsprofessionelle. Det kan være især en fysioterapeut eller en kiropraktor. Hvis du er i tvivl, så vi kan være sikre på, at der ikke er et eller andet, du misser, og så du i hvert fald stille og roligt kan få det bedre hen ad vejen. Tak for den her gang, og vi ses senere igen.